og vil høre, om der er nogle spørgsmål eller nogle kommentarer. Og så har jeg jo altid den standardbemærkning. Det var jo dejligt at se, at det var så godt forklaret, at der ikke var noget at spørge om. Vi er nogen, der har snakket om, at nu ham Domborg der, ja. Han fik så meget frugten, fordi han sagde, at det med CO2, det var ikke det vigtigste. Nej. Ja, altså, nu skal jeg, man skal jo kende mig til fagforholdene, men kosmisk set, så kan man i hvert fald sige, at det er ikke menneskene, der bestemmer jordklodens klima. Det er jordklodvæsen, der bestemmer det, og det er solsystemsvæsen, der bestemmer det, og det er galaksevæsen, der bestemmer det. Men det er klart, altså, hvis jordkloden er et svin, havde jeg sagt, så inkarnerer der også mennesker, som er svin, så det er klart, så er man jo i familie med hinanden. Men det er altså sådan, at jeg bestemmer over mine organer. Altså lad os nu for eksempel sige, at nu siger maven, at jeg vil have mad. Det er altså et organ, som siger, at jeg vil have mad. Og så siger jeg, nej, i dag vil jeg faste. Og så kan jeg altså bestemme over mine organer. Og organer kan bestemme over cellerne. Altså jeg bestemmer over mine organer. Og mine organer bestemmer over cellerne. Så det er makrovæsenet, som bestemmer over mikrovæsenet. Så kan jeg for eksempel bestemme mig for, nu vil jeg være en alkoholiker. Og så begynder jeg at drikke en masse ting, ikke sandt? Det er mig, der bestemmer det. Så er det selvfølgelig rigtigt nok, at så er der nogle af mine mikroindivider, som siger, her gider jeg ikke være mere. Så dør de og diskarnerer de. Og så inkarnerer der nogle mikroindivider, som vil have alkohol. Men det er ikke mikroindivider, som invaderer mig, som vil have alkohol. Og af den grund bliver jeg alkoholiker. Så jeg kan ikke sige, at jeg er blevet alkoholiker, fordi jeg blev besat af mikrovæsener, som vil have alkohol. Det er mig, som begynder at drikke alkohol, og så kommer de der mikroindivider, som vil have alkohol. Det vil altså sige, at det er altså makrovæsenet, som bestemmer, hvad for nogle medarbejdere den tiltrækker. Faktisk allerede, når vi skal til inkarnere, så skal jeg lave et kollektiv. Og i første omgang, så skal jeg tiltrække nogle organvæsener, som kan samarbejde med mig, som er på mit udviklingstrin. Og så skal organvæsenerne tiltrække et team af cellevæsener, som er på det niveau. Så det er ligesom alligevel, altså det er makrovæsen, som sætter dagsordenen for, hvilke der bliver tiltrukket. Men så er det også det, jeg sagde, ham der Henrik Svensmark, han har altså også virkelig fået tæsk. Fordi han siger, at det er den kosmiske stråling, som er alt afgørende for klimaet. Men det er da klart, som politiker, det er jo alle tider, så kunne sige, det er CO2, I skal spare, I må ikke bruge så meget brændsel. Altså det er næsten ligesom, man siger til børnene, ikke sandt? Hvis du ikke opfører dig pænt, så kommer den store bussemand. Så hvis I ikke sparer pænt på det der, så kommer den globale opvarmning. Det er da muligt, det har en vis effekt. Men man skal også tænke på, at de meteorologiske målinger går kun over 100 år. Man forstår så lidt. Der er måske en cyklus med, der istid hver 10.000 år, hver 100.000 år. Og, altså, jamen, ham der Henrik Svensmark fra Dansk Rumcenter, han mener, det har langt, langt større effekt med den kosmiske stråling. Det bestemmer, hvor mange ioner der er i atmosfæren. Det bestemmer, hvor mange skyer der er. Og det har langt, langt større betydning, hvordan skyerne dannes på kloden, end det der med CO2. Men han er også i den grad fået tæsk og blevet mobbet næsten ud af den offentlige debat, fordi det er meget bekvemt og meget praktisk at kunne sige, og jeg skal ikke gøre reklame for, at det gælder om at dreje en masse CO2 af, men altså med et kosmisk livssyn, så er det altså principielt sådan. Det er makrovæsenet, det sætter dagsordenen. Men normalt så opfatter man ikke jordkloden som et levende væsen overhovedet. Og langt mindre har man nogen opfattelse af, at solsystemet er et levende væsen, eller at galaksen er et levende væsen. Men det er da lidt sjovt, altså, at ham der Henrik Svensmark, det er jo sådan lidt af en sensation. Det var her i november 2006, han kom med, at mængden af liv på jorden bestemmes af den kosmiske stråling. Og det var jo sådan lidt nyt, men det er i hvert fald også det, Martinus har været inde på. Det er også bare lige en parentes. Martinus siger også, altså, at magnetiske storme på solen har stor betydning for livet her på jordkloden. Han er ligefrem inde på, at mennesker, som har dårligt hjerte og folk, som er nervøse, kan enten få hjerteanfald eller få hovedpine eller sådan noget, som skyldes, altså når de her ioner og atomer, de accelereres op, så kommer der nogle magnetiske storme, som faktisk har indflydelse på livet her på jorden. Så det er Martinus i hvert fald meget inde på, altså at selv så fjernt et væsen som solen har stor, som levende væsen har betydning for, hvordan det er her, og jordkloden har også. Man kan også sige, at som en analogi, hvis jeg nu lever forkert på en eller anden måde, jeg kommer ud af balance osv., så bliver jeg syg, jeg får feber. Så sker der noget med, Martinus siger altså, det har noget at gøre med, hvordan jeg regulerer mine energier, og de kan komme i en sådan ubalance, at jeg får feber. Og det skyldes altså en fejl i min bevidsthed. Og der kan man også analogt med at sige, at det er muligt, at jordkloden er ved at få lidt feber. Altså hvis nu det virkelig bliver varmere,
og det har skadelige virkninger i form af tørke og regn, og vand stiger i haven, altså det er meget ulykkeligt, ikke? Så må man sige, så er jordkloden blevet lidt syg, men det er jordklodvæsenet selv, som i første omgang er ansvarlig for den sygdom. Hvis nu der er nogle celler, og sådan noget inkarnerer rigtig hurtigt, så kan man også sige, at hvis jeg bliver syg, jamen så inkarnerer der nogle celler, som svarer til den sygdom. Men altså, man skal ikke være så nervøs for jordklodens klima, fordi det er langt større makrokosmiske kræfter, som ligger bag det. Og det er muligt, at jordkloden er lidt syg og ved at få lidt feber. Men den skal nok rette sig op og blive rask. Men den er netop i en meget dramatisk periode, en meget dramatisk fase. Ja. Ja, vil man så ikke sige, ifølge Martinus, at de celler, som ikke kan leve med den sygdom, ja, vil så disinkarnere? Ja. Og der vil komme flere af dem, der godt kan lide, ja, det der med oversvømmelse. Ja. Så det er jo også sådan, måske det, der kan motivere lidt med astrologien, ikke? At man kommer lige på det rigtige tidspunkt, når man passer ind i systemet, ikke? Og hvis det system ikke passer, jamen, så må man inkarnere det system, som passer til mig. Men man kan godt være på den samme planet flere liv i træk, men altså det er principielt ikke noget. Men det her med det kan komme på tale, at de mest primitive på et tidspunkt ikke kan følge med her. Hvis der er nogen, der er jo også mange indianere i regnskoven, som er blevet udryddet mere eller mindre, men de står måske over for at have brug for måske 5 eller 10 inkarnationer mere i naturtilstand. Så er det jo sådan næsten bedre, at de bliver udryddet her, eller holder flyttet af, og kommer på en planet, hvor de kan få flere liv i naturtilstand. Og Martinus har også været inde på, at i tidligere udviklingsfaser her på jordkloden har der været højt udviklede mennesker. De er jo så langt foran deres samtid, og de kunne ikke få nogen højere åndelig vejledning her. Så var de nødt til at inkarnere på andre kloder for at få en højere udvikling. Så det er næsten ligesom i anden division. Nogle de kan rykke op i første division, og man kan rykke ned i tredje division. Altså livet, det er jo fleksibelt, så det er muligt begge veje. Og Martinus har netop peget på, før var der ikke den store åndelige viden på kloden, og derfor var de højst udviklet nødtvungne. Jeg bruger det sådan lidt af sammenligning hjemme fra landet. Hvis jeg ikke kom til provinsbyen, så kunne jeg ikke få realeksamen. Hvis jeg ikke kom derhen, så kunne jeg ikke få studentereksamen. Hvis jeg ikke kom derhen, så kunne jeg ikke... Altså nogle gange så bliver man nødt til at flytte uden bys for at få en højere uddannelse. Og sådan har der faktisk altså også været på kloden her før. Der var nogen, de var nødt til at flytte uden bys for at få en højere... Men nu mener Martinus, at der er så meget åndsvidenskab på jordkloden. Så nu er det ingen af den grund, der bliver nødt til at flytte til andre planeter. Nu findes al den viden tilgængelig på kloden, som er nødvendig for os for at gå frem mod kosmisk bevidsthed. Martinus han skitserede, at udviklingen frem mod de rigtige mennesker vil tage 3.000 år. Og nu findes den viden, der er nødvendig til, at man selv kan forstå det hele. Man skal nemlig ikke blive ved med at følge præster og paver og gøre, som det bliver sagt i kirken og her og der. Man skal selv lære at forstå livet. Man skal blive et selvstændigt tænkende væsen, og man skal få sit eget personlige forhold til livet, eller sit eget personlige forhold til kosmos. Man skal få sit eget universelle forhold til livet. Og det er faktisk det, Martinus vil. Han vil hjælpe mennesker til en selvstændig forståelse af livet, og til en selvstændig tænkning. Vi skal ikke tro på nogen, vi skal være skeptiske, og vi skal være kritiske. Men Martinus, han siger, hans hovedværk Livets Bog, det er en håndbog i at iagttage livet. Han prøver på at beskrive, hvordan livet fungerer, og anbefaler folk at være kritisk. Prøv en gang at se efter, er det ikke sådan, det fungerer, er det ikke sådan, det fungerer? Og det er så altså det der udviklingsmål for alle mennesker. Et personligt gudsforhold, et personligt universelt forhold og en personlig forståelse. Så Martinus ærende er ikke at være proselytter, og nu skal man blive martinist eller et eller andet. Hans ønske er at hjælpe folk til selvstændig tænkning og til en selvstændig forståelse. Og derfor skal man også til sidst væk fra, har jeg næsten sagt, helgener og skytsengler og paver og præster osv. Det bliver altså et helt universelt forhold mellem en selv og livet, mellem en selv og verdensalte. Ja. Videnskabelig eller udviklet, ja. Hvordan kan det så være, at jorden går altså, og bliver syg, og nu skal vi... Ja, nu er det det ved det, at nu kalder Martinus noget for makrokosmos, og mellemkosmos og mikrokosmos. Og ting, som er bagateller for jordkloden, det er store ting for os. Hvis jeg bliver irriteret, så synes jeg, det er en lille ting. Men det er virkelig en verdenskrig nede i mit mikrokosmos. Altså, det har meget mere alvorlige følger, end jeg tror. En irritation hos mig, det er næsten ingenting. Men nede i min mikroverden, der er det verdensbrand. Der er det verdenskrig. Og det vil så igen sige, at 2. verdenskrig for os var jo en total ødelæggelse. Men jordklodvæsen selv
oplevede det bare som en lille irritation eller en vrede. Så det vil sige, at makrovæsenet oplever det ikke så voldsomt, som vi gør. Altså for jordkloden, det der sker i dag, det er ikke så dramatisk for den i dets makrokosmiske perspektiv, som det er for os hernede. Altså for os er, som sagt, 2. verdenskrig meget dramatisk, men så dramatisk er det ikke for jordkloden selv. Men altså hvorfor det er sådan? Det er altså fordi, at udviklingen af forskellige årsager går meget hurtigt. Martinus siger jo altså, at det er mængden af lidelse, der bestemmer, hvor hurtigt det går. Eller hvis nu man har haft meget lidelse, så får man meget med lidenhed og meget medfølelse, ikke? Og det vil sige, at hvis man får meget koncentreret lidelse, så får man en meget koncentreret følelsesudvikling. Han taler om, at der findes en hurtig udvikling, en forceret udvikling. Men en forceret følelsesudvikling er koblet med en forceret lidelsesudvikling. Og det vil så altså sige, at jo mere lidelse man kan få, jo hurtigere kan man udvikle sig. Og det vil jo faktisk altså også sige, at når der kommer verdenskrig og katastrofer og hele, når den bliver så intensiv, så er der også udtryk for en rekordhurtig udvikling. Og når nu Martinus har et evigt livssyn, så siger han, hurtig udvikling skyldes ikke mangel på tid. Det er evighed af tid at tage, så det er ikke fordi, der ikke er nok af tid, men det er bare det, at der skal være kontraster. Nogle gange så vil man gerne løbe, nogle gange vil man gerne gå, og så vil man sidde ned, og så vil man hvile sig. Det er jo mere kedeligt, hvis man bevæger sig med konstant hastighed hele tiden. Det er rart, at der er nogle forskelle. Det er skønt at arbejde, og det er skønt at hvile. Det er dejligt at have ferie, men det er også dejligt at være aktivitet. Så aktivitet og hvile, det er dejligt at have kontrasterne. Som Martinus siger, egentlig, den eneste grund til, at der findes forceret udvikling eller hurtig udvikling, det er, at hvis det ikke var sådan, så ville livet bare være fattigere. Så ville den kontrast ikke findes. Men altså, man skal koble de to sammen. Forceret lidelse er det samme som forceret udvikling. Forceret lidelse er det samme som hurtig udvikling. Og derfor så er det altså, at jordkloden er inde i en meget hurtig udvikling, fordi den er inde i en meget forceret lidelsesudvikling. Når du så taler om et par verdenskrig, ja. Er det så i løbet af de næste 300 år? Det er nok i løbet af de næste 100 år. Okay. Og jeg tror nok, han siger, at om 500 år, så er der ikke krig på jorden mere. Men de mest voldsomme og dramatiske skulle nok komme lige her inden for de nærmeste 100 år. Men altså, det er jo det, man skal se. Man skal ikke bare se på lidelsen og smerten. Man skal se på, hvilken virkning har det, hvilken effekt har det. Altså, det er klart, hvis bare man kigger på virkningen af krigen, det er forfærdeligt, ikke? Men man skal bare gå et skridt videre. Hvad er virkningen af det? Det er mere medfølelse. Det er mere medlidenhed. Det er altså humanitet og kærlighed. Det er livets egen måde at forvandle et egoistisk dyr til et kærligt kristusvæsen. Og det er altså ved, at man går erfaringens vej, man lever virkningerne. Og det er man et får, og er man fredselskende, så er man beskyttet af sin karma, af sin aura. Og er man, hører man til bukkene, det manglede bare, det vil ikke finde mig, vi skal give igen, og vi skal forsvare os. Jamen, så er man selv årsag til de lidelser. Og man får kun de lidelser, fordi de er nødvendige for at forvandle mig til et pacifist og et kærlighedsvæsen. Vi får ikke mere lidelse, end det er nødvendigt. Og er der et område, hvor vi ikke kan påføre andre lidelse, så er vi karmisk beskyttede. Så er der ingen huller i auraen der. Man kan kun få lidelse, hvis der er en mening. Og en lidelse har kun mening, så længe man kan lære noget af det. Har man lært det, så er den meningsløst. Men så er man også beskyttet, så er man fri for den der. Så man bliver fri for karma på alle områder, hvor man er færdigudviklet. Der er mange mennesker, de kan ikke slå dyr ihjel, de kan ikke slå mennesker ihjel. Jamen, så kan de ikke få lidelse på det område, så er de færdige der. Du har markeret et godt stykke tid der. Ja, det er jo fordi, jeg kom til at tænke på, da du sagde, at Martinus sagde, at bøn og meditation ikke kunne hjælpe andre, fordi de skulle selv gennemgå lidelsen. Ikke? Og så tænker jeg på, at når vi som skole tager ud og mediterer, ja, så har jeg opfattet, at det er ikke fordi, vi skal tage lidelsen fra de mennesker, men vi skal, men ved at sætte lys til sted, så får de mulighed for at løfte sig. Ja, men jeg vil godt lige prøve så at gentage det, jeg siger. Jamen, det kan være, at jeg misforstår det. Ja, sådan delvis. Ja. Altså, Martinus anbefaler i den grad forbøn. Er det det, du mener? Ja, det kan du sige, meditere eller tænke, okay, på andre. Forbøn, forbøn. Det giver kraft og styrke og energi. Det er så velsignelsesrigt. Så det er kærlighed, ikke? Men pointen er, at man kan ikke flytte andre menneskers udviklingstrin med forbøn og med meditation. Altså, man kan ikke flytte andres udviklingstrin. Altså, man kan hjælpe folk. De kan få kraft og styrke og energi til at løse deres problemer. Men man kan ikke løse andre menneskers problemer. Og man kan heller ikke løfte deres udviklingstrin. Det er også tit, forældre vil også gerne løfte deres børns udviklingstrin, men nogle gange så er børnene nødt til at gøre de dumheder. Så jeg vil bare, du vil skelne mellem det, at man kan grundlæggende ikke give andre mennesker
et højere udviklingstrin eller nogle erfaringer, men man kan give dem kraft og styrke og energi til at stå situationen ud og til at gå igennem de smerter og lidelser. Så det er jo meget, meget, meget værdifuldt, og det er måske også meget værdifuldt for ens egen udvikling, at man beder for andre. Det stimulerer ens egen kærlighedsudvikling, og det stimulerer ens koncentrationsevne, som også er nødvendig for at blive geni på alle mulige områder. Det er også en god ting at kunne koncentrere sig, og det hjælper også til at koncentrere sig, når man beder for andre. Så forbøn, det er absolut noget, det kan anbefales, men du kan ikke lave en abe om til et menneske. Nej, men eller en menneske til selv at løfte sig. Ja, det kan man. Ja, ja. Man, og på den måde, jo. Så hjælper man alligevel til, at de kan udvikle sig. Man hjælper dem til at gå vejen, ja. Men de skal selv gå vejen. Man kan ikke gå vejen for andre, men man kan give dem hjælp til at gå vejen, ja. Ja, det kan være en hjælp til, at de andre kan gå vejen. Ja. Jeg havde lige et andet spørgsmål, ja. Også. Og det var, at Martinus siger, at vi får en tredje verdenskrig, eller flere. Ja. Og der er der jo mange klaverjante, der fra 80'erne har sagt, altså allerede fra, ja, 83 har sagt, at vi får ikke, der er sket så meget, ja, udvikling og lys på jorden, at vi ikke vil få, ja, verdenskrig. Ja, man kan jo så vi også aflyse diskussionen og sige, så får vi se, hvad der sker. Jamen, okay. Men så når man kan selvfølgelig sige, at hvis noget drejer sig om profeti, altså, jamen det kan man ikke rigtig forholde sig til. Måske er profetien rigtig, måske er den ikke rigtig. Men altså, hvis man skulle prøve, så vidt man nu kan med analyser, hvis nu man skulle prøve med analyser og sige, jamen altså, folk står på et vist udviklingstrin, og folk har en vis holdning, ikke sandt? Og hvad skal der til for at ændre den holdning, ikke? Og så må man så spørge sig, jamen hvor mange mennesker i dag går ind for, at vort land skal have et forsvar? Jamen det er jo næsten alle lande, som stemmer på partier, som altså, man skal have et forsvar, ikke? Altså, nu har vi jo hørt meget om den muslimske verden, hvor der er jo mange, som gerne går i hellig krig, ikke? Men man ser det også, for eksempel over i USA og så videre, altså, hvis nu Bush har stået op og siger, vi er et kristent land, de skal tilgives, vi tilgiver dem, og vi tilbyder dem, de kan bo i USA, og vi vil gerne hjælpe dem, og vi vil gerne ofre noget for at hjælpe dem, og så videre. Så var han jo blevet pæbet ud, ikke sandt? Han siger, nej, det skal de betale tilbage, og vi skal jagte dem, og de skal, og så videre. Så selv, altså, han har politisk majoritet i USA for at gå imod det kristne budskab. Altså han går jo direkte ind for det gamle testamente, tand for tand og øje for øje, ikke? Selv når sådan et kulturland som USA, der må jeg sige, over halvdelen går ind for krig, hele den muslimske verden, jamen altså, det nærmer sig altså 2/3 af verdens befolkning. De har ikke kristusholdning, de har ikke den holdning, du må hellere slå mig ihjel, end jeg slår dig ihjel. De har den holdning, jeg har ret til at forsvare mig. Og det er altså, det er ting, der er så store og så dybe, altså der skal man altså have en kriseerfaring for at tage afstand fra krig. Der er sket så mange ting og så videre, men det der grundlæggende for folk til at tage afstand fra krig, det er oplevelse af krisehelvede. Der har været lidt krisehelvede her og der, men det har kun været nogle få 100.000, måske et par millioner, der har været berørt af det. Men altså det er måske en milliard eller par milliarder mennesker, som skal være berørt af det. Altså, der er så lang vej til, at man vender den anden kind til. Det er så lang vej til, at man tilgiver. Man tror, man har ret til at forsvare sig med militær magt. Så det er jo det, Martinus sagde, det er menneskehedens største svøbe. Så længe man tror, at man har ret til at opruste, og så længe man tror, man har ret til at forsvare sig med våben, så er der brug for flere krige. Og der garanterer Martinus, det er ikke et eneste land, der kan opbygge et forsvar, der er så stærkt, at det hjælper 100%. Det er også interessant faktisk med de tårne der. De har stjernekrigsprojekter, de kan beskytte sig på alle mulige måder, men alligevel så kunne de rammes. Og der siger Martinus, der er kun et forsvarssystem, som virker 100%. Og det er at gå Kristusvejen. Og det er at tilgive alt og alle. Og ikke under nogen omstændighed vil gribe til våben. Det giver altså en beskyttelse i afrand. Det hedder så også, at Martinus engang fik sådan en bog med verden i billeder. Og der var så 5 mennesker, de var i krig, og så ville de ikke mere. Når man ikke vil tage våben i hånd mere, så i en krigssituation, så bliver man desertør. De bliver dømt til henrettelse ved et nakkeskud, og så var der sådan et foto, hvor de knælede og skulle skydes. Men der pointerede Martinus, de gjorde det rigtige. Den holdning skal man have. Så længe mennesker ikke har den holdning, så er der brug for verdenskrig. Men i det øjeblik, at de har ligesom desertøren, som siger, jamen jeg vil under ingen omstændigheder tage våben.
jamen hvis du har den holdning, så bliver du henrettet. Jamen så gør det. Jeg vil ikke skyde mere. Alle jordens mennesker skal have den holdning, før krige er blevet overflødige. Og der er det bare, jeg mener. Der er altså lang vej endnu. Og selvom der er sket meget, hvad de klaverende siger, der er sket inden for de sidste 20-30 år, ikke sandt? Der er stadigvæk milliarder af mennesker på jorden, som kan nænde og dræbe. Og derfor er det altså nødvendigt med den erfaring. Så altså, hvis jeg skulle argumentere for, om der er krig eller ikke, så er det ikke ud fra profetier eller klærvoyance. Så skulle det, hvis man kan altså, sige, at menneskene står på et udviklingstrin, hvor de kan gøre de og de ting. Og der er så mange mennesker i dag, som kan nænde og lave kanoner, og som kan nænde og konstruere og lave bomber og granater, og de kan nænde og bruge dem, ikke? Jamen, hvordan skal de lære at holde op med det? Man kan sige, at Jesus han er prædiket i 2.000 år, at man skal stikke sværd i skeden og vende den anden kind til. Men ikke desto mindre, så er de kristne lande jordens største krigere, jordens bedste krigere. Der findes ingen lande på jorden, som har bedre bomber og krigere og missiler end de kristne lande. Og det viser bare, at selv på 2.000 år er de ikke blevet det. Og det viser, det er ikke et spørgsmål om at beslutte sig, og det er ikke et spørgsmål om folk, de har bedt og mediteret i 2.000 år osv. Men altså, det er et langsomt udviklingsspørgsmål, det er et erfaringsspørgsmål. Og det går altså meget langsomt, for selv 2.000 år har ikke været nok til at gøre de kristne kristne. Så det, men det skal de nok blive, og det bliver jo alle. Så, men altså, det er i hvert fald sådan, det mest logiske argument, jeg kan give for det, altså at om krige er nødvendige eller ej, det må ses i folks udviklingstrin, og altså om, hvis man kan, ja, altså nogle gange så siger Martinus, man kan godt tage ved lære af teoretisk undervisning. Men det må ikke være for stort spring mellem den, der giver undervisning, og eleven, ikke? Og sådan er det også tit med forældrene. De siger til børnene, hvad børnene skal gøre, hvad de skal gøre. Og tit så hører børnene på det. Men nogle gange, så siger forældrene, det skal du ikke gøre sådan og sådan. Og så går de alligevel ud og gør dumhederne. Og det kan forældrene så måske ikke forstå i første omgang. Men det er nogle gange, hvis der er for stor gab mellem undervisningen og det erfaringsmateriale, man har, så virker det ikke. Men hvis det erfaringsmateriale, man har, er tæt på den undervisning, der bliver givet, så kan man lære ved undervisning. Og derfor er der mange i dag, som kan inspireres af fred og meditationer, og de kan tage afstand fra det. Men der er bare nogen, der er gabet for stort, og så er man altså nødt til at gøre sig sine egne erfaringer. Du markerer derovre helt over hjørnet. Jeg mener, at Martinus har sagt, jeg kan ikke forstå, hvordan mennesket kan leve uden bøn. Jo, det er rigtigt. Og altså sådan omtrent. Ja, jeg forstår godt den her udvikling med, at vi skal selvfølgelig udvikle vores barmhjertighed og hjertelighed ved at selv have været i lidelsen. Før kan vi ikke selv se. Nej. Man kan ikke se mørket og lyset, hvis man ikke har været i en eller anden. Men kan du fortælle mig, hvordan ser han så på formålet med hensyn til de gerninger, Jesus gjorde, og med den healing, vi foretager os i dag, hvordan vi går ind og bryder i en proces? Ja, nu må jeg prøve, at kan huske det første. Jo, Martinus han har sagt, han kunne næsten ikke forstå, hvordan mennesker turde leve uden bøn. Og han brugte det der, det er jo tit, han bruger det udtryk, at dårer vandrer trygt, der hvor engle ikke tør træde. Dårer vandrer trygt, der hvor engle ikke tør træde. Og han siger, at den fysiske verden er jo meget farlig. Altså, i zoologisk have, så er rovdyrene afspært fra planteæderne, så der er der lidt orden i det. Men her på jorden, her går altså alle mulige mennesker rundt mellem hinanden. Altså, det er virkelig meget farligt at gå rundt her, ikke? Jeg tænkte også nogle gange, så går jeg på Strøget i København, og så læser man næste dag i avisen, at der er nogen, der er hugget ned med en økse eller en kniv. Eller altså, her på kloden, altså alle mulige bevidsthedslag, de er blandet sammen, så det er virkelig meget farligt at gå her. Og Martinus siger også, at han levede sådan, altså næsten i konstant bøn, ikke sandt? Altså. Men man kan sige, at med hensyn til at beskytte sig selv og det med bøn, så siger Martinus, man må beskytte sig selv, så langt det går. Så kan man låse sin dør, og man kan tegne en forsikring, og man kan lukke vinduer og sådan og sådan. Men på et eller andet tidspunkt, så kan man ikke gøre mere andet end at bede om beskyttelse hos forsyn. Men han synes jo altid, at man selv skulle gøre det første skridt, ikke sandt? Altså, hvis man er bange for at blive skudt, jamen, så behøver man jo ikke at gå ud i de områder, hvor der er krig. Og, altså, man skal prøve at opføre sig så fornuftigt, man kan, og beskytte sig selv, så langt det går. Og så det sidste stykke, der skulle man altså bede forsynet om beskyttelse. Jamen det sidste spørgsmål, det var måske lidt svært, men det hele jo drejer sig om i livet, det er livsoplevelse. Og det er ens relation til andet liv, ikke sandt?
Og der skal man jo så forstå, at hele universet er et levende væsen, og alle andre levende væsener er celler i det levende væsen, ikke? Så det hele drejer sig om, det er jo at få en god og en kærlig kommunikation med alle andre levende væsener, og dermed også med verdensaltet. Så meningen med vores udvikling, det er at komme til at leve i fred og harmoni med alt og alle. Leve i fred og harmoni med livet, eller med guddommen. For Martinus var der så ikke nogen forskel mellem mennesker og guddom. Han siger, hvis der er et menneske, der siger, jeg har et godt forhold til Gud, men jeg har et dårligt forhold til mine medmennesker. Så siger Martinus, det passer ikke, fordi i hans Guds definition, så er alle levende mennesker celler i guddommen. Alle mennesker er en del af guddommen. Man kan heller ikke omvendt sige, at jeg har et vældig godt forhold til alle mine medmennesker, men jeg har et dårligt forhold til Gud. Den købte han heller ikke. Fordi har man et vældig godt forhold til alle sine medmennesker, så har man altså også et godt forhold til guddommen, ikke? Og der går han jo så gældende, at man kan kommunikere med guddommen eller liv på to niveauer. Og det ene, det er det telepatiske niveau. Det er det med forbøn og altså mere psykisk eller telepatisk kan man tale med guddommen. Men man kan også tale med guddommen meget praktisk på det fysiske område. Han taler om, at vi er alle sammen genstand for livets direkte tale. Livet taler til os af psykisk eller telepatisk vej, men livet taler også til os rent fysisk. Så det andre mennesker gør mod mig, det gør guddommen mod mig. Og det, jeg gør mod andre mennesker, det gør jeg også mod guddommen. Så derfor har Martinus også bønden med i det hele, fordi at på den måde, så bliver livet, nej, meningen med livet, det bliver at opleve livet, men meningen med livet, det bliver simpelthen bare samtale med livet. Altså Martinus siger faktisk, at meditationen eller bønden på sit aller højeste niveau, det er faktisk bare det, at man bliver ven med livet, og at man samtaler med livet, eller man samtaler med guddommen, ikke? Altså, og så skal man jo altså, for at forstå et andet væsen, skal man jo blive meget fortrolig med dette væsen. Og derfor, hvordan bliver man fortrolig med Gud? Jamen, så skal man jo vende sig til at se Gud i alting, og man skal måske have mange liv, hvor man gradvis optræner sig til at se Gud i alle planter, i alle dyr, i alle mennesker. Det er også en udviklingsproces at vende sig til at se Gud i alt liv, ikke sandt? Og det er også en udviklingsproces at vende sig med at sige, der er fjender, der er uvenner. Det er Gud alt sammen. Det er livet alt sammen. Og det er også en vældig proces. Fordi indtil nu, så har mennesket delt det venner og fjender. Dem, der er for mig, og dem, der er imod mig. Og det er jo det, man kan sige, klassisk set, så har mennesket et dualistisk syn med Gud og djævlen. Det er ondt og godt. Og det er jo en vældig proces at lære at forstå, at det onde er i virkeligheden godt. At det er Guds undervisning og opdragelse i mørket. Og det er jo noget, der tager lang tid at ændre. Vi har i tusindvis af liv delt venner og fjender og Gud og djævel. Altså vi har tænkt sort-hvidt. Og vi skal til sidst lære at tænke helt hvidt og se alt der udtryk for en universel kærlighed. Alt der udtryk for Guds kærlighed. Det er en vældig lang proces. Og der kan man så i det små gøre. Der var en, han skældte mod, han var ubehagelig over for mig. Nå ja, men det er jo min karma. Det er noget, der hjælper mig frem i udviklingen. Og han er i virkeligheden min medhjælper. Og det er Gud, der fortæller det igennem ham osv. Der kommer man altså ind i nogle trænings- og nogle øvelsesprocesser. Ikke? Men altså, meningen med udviklingen er også at få kosmisk bevidsthed. Altså at blive indviet og få kosmisk bevidsthed. Men at få kosmisk bevidsthed, det vil også sige at få Guds bevidsthed. Blive indviet i Guds bevidsthed. Blive et med Gud. Og derfor kan man også godt forstå, at Martinus siger, jeg forstår ikke, at mennesker tør være til uden bøn, fordi for Martinus betyder bøn samtale med Gud, kommunikation med guddommen, ikke sandt? Så det er jo, og man kan jo sige, at der sker jo ikke store spring i udviklingen, men i og med, at man går mere ind i de åndelige tanker og ser Gud i det hele og udvikler sig, så får man også på et teoretisk plan efterhånden en teoretisk kosmisk bevidsthed, en teoretisk Guds bevidsthed. Og så bliver den der åbnet for det. Og så får man den helt store bevidsthedsudvidelse og bliver kosmisk bevidst. Men det er noget, man gradvist har trænet sig op til at se liv på den måde. Som målet med livet her i den fysiske verden, det er jo at blive bevidst i Guds bevidsthed. Vil det så sige, at mennesker, der bliver helbredt for blindhed eller døvhed under healing eller under bøn, at det er mennesker, der rent udviklingsmæssigt er nået til det stadie, hvor de kan modtage det? Fordi... Ja, det kan både være ja og nej. Altså man skal hjælpe mennesker på alle de punkter man kan, og man skal hjælpe sin næste og så videre. Og Martinus mener, at alt sygdom skyldes fejltænkning i den sidste ende. Alt sygdom skyldes mangel på kærlighed, og det skyldes fejltænkning, ikke? Og så er man så blevet syg, og så skal man da bare gå til læger, til sygehus og gå til healer, og så bliver man rask. Men så er sagen bare den, hvis man fortsætter med at gøre den ting, som har fremkaldt sygdommen, så har man bare fået udsættelse. Men hvis man holder op med at gøre den fejl, som har fremkaldt sygdommen, så er det jo en permanent helbredelse. Men uanset om den er permanent eller ikke permanent, man skal da hjælpe mennesker overalt. Ellers kan man sige, åh ja, men lidelse, det er jo det, der bringer os frem i udviklingen. Så lad bare ham lide lidt mere, så kommer han hurtigere frem i udviklingen.
Altså, man skal hjælpe sig selv og hjælpe andre alle de steder, hvor man kan. Og så må man lade det være op til livet. Altså, kan man med mirakuløs helbrede et andet menneske, så skal man da bare gøre det. Og så vil det så vise sig, hvis det menneske så har lært noget af det og holder op med det, så er det da guddommeligt. Og hvis det fortsætter med at gøre den fejl, som har fremkaldt sygdommen, så vil det jo formentlig få tilbagefald, ikke? Og så vil det så lære, at det har gjort lidt en fejl. Ja. Du var så energisk før med et spørgsmål. Ja. Inden for buddhismen, ja. Der er en meget vigtig bøn. Den går jo ud på at bede om, at alle følende væsener må blive befriet for deres lidelser. Ja. Og blive lykkelige. Ja. Så det vil måske i virkeligheden, altså inden for... Jo, det er jo det, der er rigtigt nok. Det er da rigtigt nok. Altså, det er jo det samme. Det er jo det samme som at gå i forbøn og ønske alt godt for andre, ikke? Og det er godt for de andre. Altså, Martinus taler jo meget om tankens magt, og han taler om sort og hvid magi. Og det er klart, at ønsker man andre godt at gå i forbøn for dem at ønske dem, det er hvid magi. Og det ytrer sig faktisk ligesom skæbnebue eller energibuer. Der går simpelthen en lys energibue fra den, der beder og tænker positivt for den anden. Og jeg tror også, det er godt for en selv at beskæftige sig med lys og kærlige ting, så det stimulerer faktisk ens egen koncentrationsevne og ens egen udvikling, og det er hvid magi. Og omvendt, hvis man har fjender og sur og vred på andre mennesker, så er det faktisk en sort magi, og der udsender man altså også en negativ energi på andre. Men Martinus siger så i øvrigt, altså hvis man er meget vred på andre, så ødelægger man sig selv, inden man ødelægger sin fjende. Fordi altså, så får jeg de her vrede tanker, og de skal igennem mit egen psyke, og de skal gå igennem min egen krop. Og det virker ødelæggende på min egen sundhed at blive vred. Og derefter virker også ødelæggende på den anden. Men det er så erfaringer, man er nødt til at have med. Så det er også en meget... Tanker virker ind på samme måde, sådan set, uanset om de er hvide eller sorte. Altså Martinus siger, på en måde er det ikke forskel på hvid og sort magi. Det er simpelthen bare det man tænker, det virker. Det virker på andre. Og derfor har vi, altså når vi kommer fra dyreriget, så er det jo en kolossal træning og øvelse, vi skal have i at tænke positivt og ønske godt for andre og bede for andre. Og til en vis grad er det jo nemt nok at bede for ens gode venner, familiemedlemmer, som er syge osv. Men det bliver sværere at bede for dem, der er vores fjender eller uvenner, dem vi er irriteret over. Men det var jo så netop også det, der var så suverænt i Jesu lære, ikke? At man skal velsigne dem, der forbander en. Og Martinus siger, hvis man virkelig vil lave nogle mentale øvelser, der rykker, han anbefaler sådan set ikke mentale øvelser, eller yogaøvelser, eller træning, men han blev konfronteret med det så tit. Hvad er din metode, Martinus? Hvad er din teknik? Fordi der er så meget i Østerlandet, som har meditation og yoga, altså træning og øvelser. Så det sidste, så blev Martinus altså klar over, så blev han nødt til at give et svar på det. Så sagde han, den højeste form for yoga, det er at bede for sine fjender. Altså, der er ingen hurtigere vej til kosmisk bevidsthed og indvielsen, end at bede for sine fjender. Altså simpelthen at gøre alt det, Jesus sagde, ikke sandt? Men det er udmærket at bede for sine venner og sine familiemedlemmer, det er velsignelsesrigt, og det er godt. Men altså, det er ikke komplet. Det er altså også det, at man skal bede for dem, som er imod en. Og der siger Martinus, det er det allerstørste arbejdsfelt, vi har. Det er de steder, hvor vi har konflikter og problemer. Det er de mennesker, som vi har besvær med. Og vi ser jo også, at vi får rigeligt med træningsmuligheder i ægteskabet og på arbejdspladsen og alle steder, hvor der er gnideri og problemer. Så man behøver sjældent at gå langt efter et øvelsesobjekt eller et arbejdsobjekt. Men altså, hvis man virkelig har noget sportsånd og lidt overskudsenergi, så er det virkelig noget at netop bede for sine fjender. Man kan også forestille sig ens fjender på højere udviklingstrin, hvor de er blevet Kristusvæsen, og de spreder lys og lykke og glæde, hvor alt om de kommer. Det har man jo ikke lyst til at tænke på sådan noget. Det er da meget rart, hvis det går ens fjender lidt dårligt, og man selv har succes. Der kan de da bare sige, at jeg havde ret, og nu går det dem skidt. Men det er jo en helt anden ledes træning, fordi mine fjender, de vil da blive Kristusvæsen engang. Og det er altså virkelig en god mental øvelse at ønske sine fjender, at de kommer længere frem i udviklingen, men også at man kunne se dem, og man kan glæde sig over, at de kan sprede lys og lykke og glæde. Man kan også bede for sine fjender om, at de må få kraft og styrke og energi til at tage deres hårde karma, når den kommer. Når de har været så stygge mod mig, så får de i hvert fald også selv en styg karma. Men så kan man så bede om, at de må få kraft og styrke og energi til at udstå den karma. Og kosmisk set, så burde man ligefrem i sin bøn takke sine fjender for, eller uvenner for det, de har gjort. For det er det, der forvandler mig til et kristusvæsen.
De er simpelthen så ædle, mine fjender og uvenner. De påtager sig en dårlig karma, bare for at forvandle mig til et kristusvæsen. Er det ikke ædelt? Det er da virkelig. Så det er altså rent intellektuelt, så har man al mulig grund og logik til at takke sine fjender for det, de gør. Og det er altså virkelig nogle tanker, som flytter noget. Man får mere livsløst, og man får mere livskraft og glæde ved livet. Og omvendt, siger Martinus, det, der røver livsmodet og livskraften, det er det, at man er sur og vred på andre mennesker. Han taler altså også om unaturlig træthed, som skyldes martyriumstanker. Og det hænger altså sammen med, at man føles uretfærdigt behandlet. Det er de andres skyld. Det er de andres fejl. Det er min ægtefælle, som er skyld i det. Det er mine børn, som er skyld i det. Det er skoleforstanderen, som er skyld i det. Det er vejr. Det er kommunisterne. Det er indvandrerne. Altså, man kan altid finde årsagen derude. Og det er jo det, der er så mærkeligt som med åndsvidenskaben, ikke? At når man begynder at forstå det, at de energier, man sender ud, kommer tilbage, det er aldrig de andre, som er årsag til det. Det er mig selv. Jeg synes også, det var så morsomt, at jeg så Dalai Lama i en fjernsynsudsendelse, som skulle forklare det samme. Han sagde altid, finger this way. Og det, han mente med det er altså, det er så nemt at se fejlen derude hele tiden, ikke? Men når man gør det, det er tanker, som dræner livskraftbatterierne. Det er negative tanker, og det er det, der i dag er årsag til unaturlig træthed og udbrændthed. Og det er også, at man kan sige, med et materialistisk livssyn, så er det jo fuldstændig meningsløst og tilfældigt, at jeg har besværligheder og modgang. Og derfor er det faktisk også mange materialister, som har et meget svagt, skal man sige, åndeligt ståsted, som der faktisk altså kommer nemt til at lide af depression og nedtrykthed, fordi de kan slet ikke se nogen mening i det. Og der kan man med gammeldags religion få en mening i det. Det er Guds vilje, det. Men det er nok til, at det kan stive en af. Men altså også åndsvidenskabeligt set, så kan det også virkelig hjælpe en til at se, jamen der er jo mening med smerten og lidelsen. Så kan man tåle det, så kan man stå ud med det. Så får man altså mere kraft og energi. Ja? Jeg har to spørgsmål. Det er, altså er alt sygdom, det er så tegn på en form for bevidsthedsmangel? Ja, kan man sige. Og skal man takke for uheld? Ja, det skal man da. Mener du så det her med, at vi måske i fremtiden ikke vil have mulighed for at glide noget vand og slå hovedet i flisen og brække nakken, fordi jo. Er bevidste, eller jo. Er det? Jo, der. Så sker det. Ja, det er altid så svært at spørge om to ting, så lige med at huske det første. Okay. Det første, det var. Er alt sygdom? Ja, det lyder måske meget hårdt, men altså. Der er jo forskellige niveauer. Man kan jo sige, altså i det øjeblik, man er sur og vred og irriteret på andre, så har man jo mangel på kærlighed til dem derude, ikke? Og det virker ødelæggende. Men man kan også sige, hvis man måske drikker alkohol og tobak og narkotika osv., så har man ikke kærlighed til sine mikrovæsener. Altså man forurener sin organisme med forkert medicin og med madmisbrug osv. Det er mangel på kærlighed til mikroverdenen. Så på sådan en meget generelt principielt plan, ja, så er altså alt sygdom mangel på kærlighed. Og derfor er det jo også, det der får de her mikropartikler ud af banen, det er mangel på kærlighed. Og så bliver det selvfølgelig modsat. Det der får det på plads, det er kærlighed. Og derfor er al healing også baseret på kærlighed. Altså, så det der ligesom sætter tingene på plads, det er kærlighed. Og det der får tingene ud af banen, det er altså, det er mangel på kærlighed. Jo, Martinus han sagde jo selv sådan lidt humoristisk, jamen hvis jeg får våde fødder og så videre, så bliver jeg også forkølet ligesom alle andre. Jeg er jo ikke nogen undtagelse, altså. Og går man på mødingen, så bliver man snavset, og går man i vandet, så bliver man våd. Altså når man lever i en fysisk verden, så er man jo så underkastet visse forskellige fysiske omstændigheder, som man er nødt til at affinde sig med. Men han har faktisk snittet den der problemstilling. Hvad nu, hvis man er i fuldkomt væsen og så videre, det er alligevel glat og fedt, men man falder og slår sig. Så skulle han have engang sagt, jamen altså, hvis nu vi sådan uheld brækkede armen, ikke? Så skulle man altså selv være så høj åndelig udviklet, så sætter man lige armen på plads, og så stryger man det lige i orden, og så har man altså helbredt sig selv med høj åndelig magi. Så det har en sådan, det står ikke i hovedværkerne, men altså det skulle være løsningen på det problem, du har der. Altså for sådan at forstå, jeg er et fuldkomt menneske, ikke? Men alligevel i en fysisk krop, og alligevel så underkastet den fysiske verdens betingelser. Og det vil så sige, at åbenbart i visse situationer, nu prøver du at male op med, at man glider, eller det er fedt, et eller andet. Jamen altså, hvis det alligevel skulle være så galt, at det kunne lade sig gøre mod al forventning, ikke? Så skulle man altså selv kunne reparere det. Med, fordi at, altså, vi vil få evner ligesom Jesus, at vi kan materialisere og dematerialisere osv. Så det har Martinus været inde på. Så kan man lige sætte armen på plads og glatte det ud og helbrede sig selv. Så problemet, det skulle altså kunne løses. Så altså, hvis man
på grund af fysisk omstændighed skulle blive udsat for det, så kan man alligevel med sin suveræne bevidsthed ret det til igen. Ja. Det er jo 27 år siden, han døde, Martinus. Ja. Er der ikke nogen, der har haft kontakt med ham? Ja, der er jo mange, der påstår, at de har haft det. Men man kan i hvert fald sige, at det, Martinus anbefalede, det var den universelle kontakt med guddommen og med livet. Og Martinus pegede på, at man skal gå til chefen selv. Man skal gå til Gud selv. Ikke? Så er det klart, at der findes rent jo faktisk skytsengler. Der findes også inden for det katolske helgen og alt sådan noget. Men Martinus han bliver altid ved med at sige, at det er bedst at henvende sig til guddommen. Så skal guddommen nok svare. Også selvom det er skytsengler sådan noget. Så Martinus han har hele tiden understreget, I skal ikke dyrke min person, og min person er underordnet alt, hvad jeg har givet. Ja, det har jeg fået af Gud, og jeg er ikke med i udviklingen, at alle skal blive efter mig, eller har været før mig. Og netop fordi, at han gjorde gældende, at det, han havde lavet, var en åndsvidenskab, så er det, han har skrevet, der var det væsentligste. Han har dog skrevet, hvordan han er blevet indviet, og hvordan han er kommet på det, men det er egentlig heller ikke det væsentlige. Han siger, at det væsentlige er, at folk er interesseret i at have en kritisk holdning her, prøve, om det er skrevet eller ikke har skrevet. Man kan i hvert fald sige, at Martinus ville gå imod sin egen lærer ved at vise sig bagefter. Men altså, for sådan rent internt, det var der nogle af de allernærmeste medarbejdere, sagde Martinus, vil du ikke love at materialisere dig for os, når du er død? Ej, grinede Martinus, I blev bare forskrækket. Nej, det ville han ikke, hvis han gjorde det. Der kom også nogen fra politisk klærvian, som sagde, ja, altså, de havde en besked fra Martinus. Han havde fortrudt, at han havde kaldt sit værk det tredje testamente. Så nu skulle bestyrelsen og Martinus Institut lave den beslutning om, fordi det havde de fået fra klærvian kilde. Og det er jo klart, at i sådan nogle stillinger, så kan man ikke forholde sig til sådan noget, så man siger, men det kan man jo ikke se noget bevis for. Så det vil man helt afvise. Altså Martinus, han ønskede, at hans institut skulle køres videre på den måde, at de mennesker, der sad i bestyrelsen, de var helt suveræne til at beslutte, og han mente, de skulle nok træffe de beslutninger, som livet ville have, der skulle træffes. Så mig bekendt, så har han altså ikke vist sig. Men derfor er der alligevel nogen, der siger det. Der kom også engang en kunstner til Martinus Center Klint og sagde, jeg har en besked fra Martinus af. Han har sagt, at mine billeder skal hænge i det nye hus. Og så har vi så lige fået det nye. Og så fik man så dikteret noget af det, han har sagt. Men for mig at høre i mine ører, så var det meget gammelt testamentligt. I skal have respekt for eders forældre og sådan noget. Det var sådan en rigtig gammel religiøs talesing, sådan her, der aldrig hørt Martinus udtrykke sig. Men så sagde vi bare til en, det lyder meget pænt det der, men du kan jo godt forstå, at vi vil gerne have et bevis. Jamen det skal nok komme, I skal nok få et bevis, ikke sandt? Men altså, så kan man også sige, at så kunne hele Martinus-sagen jo blive kørt og besluttet af ting, som kom fra mere eller mindre pålidelige kilder. Altså, hvordan kan man vide, hvornår det er pålideligt og ikke pålideligt? Fordi Martinus mener, at man kan få højpsykisk viden fra den åndelige verden, men han mener også godt, at man kan komme i kontakt med nyafdøde sjæle. Det vil sige folk, som kan lyve og narre og bedrage lige før de dør. Det kan de altså også gøre lige når de er døde. Og folk, som kan lide af storhedsvanvid og gerne vil prale og sådan noget, før de dør, det kan de også gøre, når de er døde. Og nogle gange kan man altså godt blive vildledt, hvis man kommer i kontakt med nogle af de væsener, som Martinus siger, der er i mellemtilstand, altså nyafdøde. Og specielt hvis disse nyafdøde mennesker er meget materielle, meget materialistiske, så søger de sig tilbage til det fysiske plan. Og I har sikkert også set det her med åndernes magt og mange af de der fjernsynsudsendelser. Og der er altså mange eksempler på, at det er nyafdøde, som Martinus understreger i den grad. Det er ikke sandt, bare fordi det kommer fra den åndelige verden. Altså, der kan komme meget materiale fra de lavere astrale planer, fra nye afdøde, så man skal ikke nødvendigvis tro på det. Men derfor kan det godt være mange mennesker, de siger, jeg har drømt om Martinus, eller de har tænkt på Martinus, eller de er født, de har mødt ham i tankerne osv. Og det vil jeg da ikke udelukke. Det må da også være mange mennesker, der har mødt Kristus. De har talt med Kristus og været meget indstillet på mig. De har mødt ham personligt. Men man kan, du spurgte, om der er nogen... Altså inden for Martinus-sagen, eller inden for instituttet og undervisningen, der kan man ikke forholde sig til, hvad andre har oplevet. Men hvis nogen selv føler, de har oplevet, så er det jo en stor værdi for dem, og en stor velsignelse for dem. Men sådan, hvad skal man sige, sådan officielt og udadtil, så kan man jo ikke... forholde sig til det, men jeg har da hørt flere medarbejdere, som synes, at der fik de en inspiration. Det må være Martinus, som har givet mig den inspiration, eller de har drømt om ham, eller sådan. Men det Martinus stræber efter, det er,
at når man har den rigtige moral og den rigtige indstilling og det rigtige gudsforhold, så vil man få de rigtige svar intuitivt. Og så får man dem direkte ind i sin egen bevidsthed, uden det behøver at være mellemmænd, som Martinus har jo aldrig anbefalet i og for sig, at man skulle gå, om man så må sige, efter mellemmanden, og i og for sig heller ikke, altså, at man skulle bede til Jesus. Han siger, at han kan lige så godt bede til Gud, og man skal ikke bede til Martinus, men man kan lige så godt bede til Gud. Ja? Det er jo 27 år siden, jeg skal nok tænke. Nej. Kom på. 27 år siden, han døde. Ja. Og du siger, at han har forudsagt noget med verdenskrig og sådan noget. Ja. Men der, altså, når det så længe siden, han døde, mennesket har jo også en fri vilje. Jo. Det må jo også have spillet ind i de 27 år, der er. Men det er så igen, jeg siger, man kan ikke flytte sit udviklingstrin med vilje. Så siger jeg, Ole, nu vil jeg være en engel. Men altså, det tager altså et par tusind år, inden jeg bliver en engel. Altså, man kan ikke beslutte sig, hvis man kunne det, så havde de kristne allerede været. Der er jo prædiket kærlighed inden for kristendom, som jeg siger, 2000 år, så har de kristne ville være kærlige. De har villet være det, og de har bedt og trylet til Jesus og Gud, og de ville være kærlige. Men man kan se, hvor meget de har flyttet. Så man kan sige, vi har fri vilje inden for det område, som kan påvirkes af vilje. Og så er der altså nogle ting, som ikke kan påvirkes af vilje, og nogle ting, som kan påvirkes af vilje. For eksempel, så kan man ikke ændre, du kan ikke ændre tyngdeloven. Du kan ikke ændre, at vi er evige væsener. Det kan man ikke ændre med viljen. Man kan ikke, hvis jeg må bruge et eksempel, man kan ikke, hvis man spiller skak, man kan ikke ændre på skakreglerne, men man kan bestemme, hvilke træk man vil gøre inden for reglerne. Sådan har livet nogle naturlove, dem kan man ikke forandre på. Men når man følger reglerne, så kan man få lov til at spille med i livet, ikke sandt? Og nogle af de grundlæggende ting i livets love, det er, at man kan kun udvikle sig ved at gøre erfaringer. Man kommer kun frem af ved at gøre erfaringer og oplevelser. Og det vil sige, at man kan ikke med bestemme, nu vil jeg springe to liv over og være en engel. Og derfor er det altså, at man kan ikke beslutte sig for at have flere erfaringer i dag, end jeg rent faktisk har. Man kan ikke med en beslutning sige, nu vil jeg lige pludselig have to livs erfaringer. I morgen, når jeg vågner op, så vil jeg have to livs erfaringer, siden jeg kun har sovet her om natten. Så ja, vi har fri vilje, som sagt, inden for de områder, som er påvirkbare af vilje, men der findes bare nogle områder, de kan slet ikke påvirkes af vilje. Det er, at jeg eksisterer. Jeg kan ikke sige, at jeg vil ikke eksistere. Nå, Vita, vi skal lige høre dig. Jamen, nu kom du jo ind på en hel masse, ja, som jeg altså godt kunne tænke mig at kommentere, fordi jeg er i hvert fald slet ikke enig. Ja. Det er helt sikkert. Altså, selvfølgelig kan vi påvirke, og selvfølgelig har vi en vilje, og selvfølgelig har vi en kærlighed, og selvfølgelig har vi en udvikling, som vi selv kan påvirke. Altså, det er, altså, den går altså ikke med til, altså ligegyldigt hvad du så end siger. Det kan vi, det er helt sikkert, at vi kan. Altså, og de brækker i skakspillet, ikke? Der er også nogen, der meget hurtigt kan gå igennem, og andre, der simpelthen skal sidde meget lang tid for at finde ud af de der brækker. Så det tror jeg er fuldstændig individuelt. Du må da ikke lave om på skakreglerne. Nej, men jeg kan da gå hurtigt igennem, og dermed få en masse erfaringer igennem, hvis jeg tager det rigtige trin hele vejen igennem. Ikke? Så, nå, men pyt nu med det. Jeg går lige tilbage til John. Han spurgte om den der fuldkomne, som måske kom ud for islag og ville han falde og slå armen og brække armen osv. Altså, det vil han jo ikke, med mindre at han har en negativ tanke om det. Jamen, det er så hypotetisk, det har jeg ikke forstand på. Okay. Altså, du sagde, at Martinus var inde på, at tankens kraft var skabende. Yes. Så hvis man har en helt ren tanke, så er det ligegyldigt, om man går på is eller på vand, eller hvad man gør. Hvis den er helt ren, og man er fuldstændig udviklet, så falder man jo ikke og brækker armen. Nej, altså, det undrer mig meget. Jeg kan bare sige, at altså, jeg undrer mig over, ligesom du gør, men altså, den udtalelse foreligger. Ja, ja, okay. Okay, men, og lige sådan den anden eksempel, du kom med, hvor du sagde, at, og er det sikker på det, altså, selvfølgelig er det rigtigt, hvor Martinus har udtrykt, at han ikke kunne forstå, at man ikke bad uafbrudt om beskyttelse, fordi at det var farligt at leve her på jorden, og,
Og man kunne jo beskytte sig ved at låse og så videre, og så videre, og så videre, det man kunne, og så kunne man ikke mere. Men bare den ene lille tanke, at jeg skal beskytte mig mod noget, så har man jo allerede skabt det. Så hvis Gud kan beskytte, så er der vel ingen grund til, at man skal til at hen og låse døre og så videre, fordi så er man vel beskyttet. Nå, altså, Martinus, det inkluderer jo også det kærlige, at man ikke frister svage sjæle. Og derfor mener Martinus altså, at det var ukærligt at lade dørene stå åbne og lade pengekassen stå åbne, ikke sandt? At det kunne være en kærlighedsgerning at være med til at gøre det sværere for folk at stjæle, ikke sandt? Altså, at det er ukærligt at friste svage sjæle. Altså, man kan sige, at man skal stole på folk, så skal I jo ikke bare lade pengekassen stå åben her på bordet. Så virkelig er det mere kærligt at sætte den til side. Jo, hvis man tror på det, så skal man da. Altså, så, fordi ellers har man jo en mistanke, og så er der jo sået et negativt frø, ikke? Det kommer an på, hvad man tænker. Jeg synes også, at man kan tænke den anden vej rundt, at det kan være kærligt at ikke friste folk til at gøre noget forkert. Og så kan man arrangere tingene, så man... Du kommer ind på rigtigt og forkert hele tiden, rigtigt og forkert, rigtigt og forkert. Og det er der, jeg lige sådan siger, ja, ja. Den kan jeg ikke rigtig være med til. Altså, for mig er der ikke noget rigtigt og forkert. For mig er der ikke en guddom, der deler noget som helst i rigtigt og forkert. Nej, altså, der findes jo to niveauer. Martinus siger jo, at alt er så godt, og så er alt jo rigtigt. Men man kan sige på et andet niveau, enten så handler man med kærlighedsloven, eller så handler man imod kærlighedsloven. Og man må da gerne handle imod kærlighedsloven, altså det er ok, men altså på et niveau kan man sige, man gør det rigtige, når man handler med kærlighedsloven, og man gør noget forkert, når man handler imod kærlighedsloven. Men så er det bare det, at det forkerte alligevel inkluderet i Guds plan, og det er så godt, at vi kan få lov til at gøre det. Så altså, det kommer an på, hvordan man definerer tingene. Altså, ud fra én synsvinkel, så er alt så godt. Men ud fra en anden synsvinkel, så når man gør det rigtige, altså at gavn, glæde og velsignelse for levende væsener, så handler man efter livsloven. Og når man så myrder og stjæler og røver og banker osv. på et vist niveau, så handler man jo mod kærlighedsloven. Men altså, det er jo godt nok så på et andet niveau, at man gør det, fordi de skulle have deres karma, og det var nødvendige udvikling osv. Og det er så derfor, Martinus han prøver på at korte problemet det at sige, at det er noget behageligt godt og noget ubehageligt godt. Og så kan man altså sige, at når man gør noget ubehageligt, gør man jo på et vist niveau noget forkert. Men det er jo bare med at definere, hvad det er rigtigt og hvad det er forkert. For i bunden siger Martinus, at alt er så godt. Og hvis alt er så godt, så er det jo ikke noget, der er forkert. Så jeg tror bare, det handler om at definere ordene. Hvad er rigtigt og hvad er forkert. Men prøv lige det sidste her. Ikke? Altså, du sagde så smukt, at man kunne bede, eller man kunne se sine fjender som fuldkommende og i ja. Positivt liv. Ja. Lys. Ja. Hvis man også kunne se alle de mennesker, som du påstår vil stjæle og er forkert på en anden måde, så ville det jo aldrig ske, hvis vi alle sammen så dem som positive og givende og ikke stjælende eller slående ihjel. Ja, altså jeg kan godt se din pointe i det, men hvis nu for eksempel man har et samfund, og man kan se, at folk er på en udviklingsskala, og dem der er længst nede, for dem er det naturligt at stjæle. Det kan være nogle mennesker, de er altså på et trin i naturen, hvor man simpelthen bare stjæler, hvis man har lyst til det, ikke sandt? Så kan man have en negativ og en positiv forventning til deres, men det forandrer ikke deres udviklingstrin. Jo, hvis man alle sammen... Jamen okay, så er det samme som med meditationen. Ja, at... hvis man alle sammen så på det menneske, og så det på en anden måde, så vil man hjælpe det menneske meget hurtigere, end man vil låse sin dør. Jo, men det er så igen det samme problem, som vi har været inde på hele aftenen, hvor jeg prøver på at skille imellem. Man kan gå i forbøn for andre, men man kan ikke flytte deres udviklingstrin. Ja. Og det vil så også igen sige, at man kan have de bedste og de fineste tanker, og det er lige så godt som at gå i forbøn. Men grundlæggende, så kan man ikke ændre en abes udviklingstrin, en løves udviklingstrin, et primitivt naturmenneskes udviklingstrin, og for dem... Der findes vitterlige mennesker, de er på et trin, hvor det er naturligt at stjæle. Altså, og det kan man ikke flytte, selvom man har de mest, selvom det er nok så mange højt udviklede mennesker, de har de positive forventninger til dem. De er på det trin. Og så er det altså sådan, at hvis vi skal have et velfungerende verdenssamfund, hvor vi alle sammen skal leve sammen osv., så bliver det altså faktisk det, at så bliver man nødt til
at beskytte sig og lukke tingene for, at de der lidt mere primitive ikke skal ødelægge det for hele selskabet. Men jeg tror altså, det er meget små nuancer, men altså det handler lidt om, hvor meget eller hvor lidt eller hvor hurtigt man kan flytte folk, ikke sandt? Og hvor meget kan man flytte andre, hvor meget skal man selv gå vejen? Jeg vil godt lige sige noget for ja. At samføje det, Vita siger, det du siger. Er det ikke bare lige omvendt? Sådan, at vi har magten over mikrokosmos i os, over vores celler, som kosmos har magten over os. At vi har den her frie vilje til at skabe det liv, vi nogle gange ønsker. Og når det er, at vi ikke skaber det liv, som er i overensstemmelse med makrokosmos, med Gud selv, når det er, at vi ikke lever op til de ting, som vores hjerte faktisk byder os, så skaber vi så den karmatilstand, der gør, at vi bliver nødt til at gennemgå det igen, indtil vi får fat i kosmos igen. Så hvis det er, at vi med hjertet og viljen ønsker at tage kosmos til os, behøves vi ikke at skal igennem abe til løve. Men vi kan gå faktisk lige fra aben helt op til guddommen. Hvis det er, at vi har den vilje og den, hvad skal vi sige, den kraft, der gør, at vi ønsker det. Men hvis vi selvfølgelig ikke har den i os, så er det klart, så vandrer vi. Men med viljen og med hjertet kan det jo godt lade sig gøre at løfte sig op. Ellers var bønnen jo ligesom lidt unødvendig. Ja, det vil jeg komme måske bare til at gentage mig, men ellers altså, Martinus mener helt afgjort, jeg snakker hos dig også, al udvikling er baseret på erfaring og oplevelse. Al udvikling er baseret på træning og øvelse. Og det kan ikke flyttes med mirakler og med bøn og med forbøn. Der er kun én vej i udviklingen, og det er erfaringens og træningens vej. Og derfor bliver man selv nødt til at gå vejen, og man kan ikke be for andre og løfte andre op osv. Men man kan støtte og hjælpe. Man kan gå i forbøn og sende positive tanker, så de mennesker de får kraft og styrke selv til at gå vejen. Men det er altså, som Martinus ser det, ingen ting at gøre. Man skal selv gå vejen hver eneste skridt. Uanset om man har bøn eller vilje eller hvad det er, så bliver man nødt til at gå vejen. Men man kan støtte og hjælpe andre, så de får lidt. Nu er der en, der er markeret der et stykke tid. Ja, det er en ved, når jeg har hørt jeres diskussion, det er egentlig, at der kom det at tænke ved. Det er set fra en maskulin synsvinkel og en feminin synsvinkel. For mig, der handler lidt om det samme. Okay, ja. Men også ikke som set fra en maskulin synsvinkel og fra en feminin synsvinkel. Ja, det kan da godt være. Jeg kan sagtens følge dig i det, du siger, jeg kan også sagtens følge videre. Ja. Og også den måde at se, altså hvis vi deler op i maskulin og feminin. Ja, ja. Men det handler egentlig om det samme, synes jeg, et eller andet sted. Jo. Ja. Jeg vil prøve at lave en analogi til diskussionen, og analogien er den, at man kan jo ikke tvinge en blomsterknop til at springe ud, før den er parat til det. Man kan så give den et godt miljø, man kan sætte den i vase og sådan nogle ting, og så vil man se, hvis man tager en 5-6-10 blomsterknop og sætter den i vase, så er der nogen, der vil springe ud, og nogen, der ikke springer ud. Dem, der springer ud, det er fordi, de nu var parate til, at de var nået så vidt i deres vækst, at de kunne modtage det gode miljø, man gav dem vand og varme osv., og så kunne det springe ud. Men så var der nogle af blomsterknopperne, de vidste altså alligevel, på trods af, at de fik det samme gode miljø. Og det var fordi, de havde ikke evner og kapacitet i sig til, og var ikke så langt i sin udvikling, i sin blomster, i sin organiske vækstudvikling, at de var parat til at kunne springe ud af blomster. Ja, det kunne da måske være et godt kompromis. Det er et godt billede. Ja. Ja, det er rigtig godt billede, fordi der er nemlig nuancerne i det. At nogen kan, og nogen kan lige ikke. Præcis. Ja, lige præcis. Og det ikke behøver at tage 100.000 år, ikke altså? Nej, men fordi for det er langt i en regel, for den regel, den er der altså ikke. Men for nogen gør det jo. For nogen, der ikke følger livsloven, gør det, og det synes jeg er vigtigt, fordi så nærmer man sig hinanden. Ja. Det er sædemanden, der gik ud og så. Ja. Vi er jo forskellige steder. Altså. Jeg ved ikke, hvor vi er heller. Ja. Men så kan man så sige, for Oles eller for Martinus synspunkt, så er det måske fordi, at den blomst, der springer hurtigt ud, dens mikroceller derinde, der er oversat til en vokser, den har været der mange gange før, den har været tisler. Ja. Den er jo så langt i sin vækstproces, så den er parat til at kan modtage miljøet, og kan jo springe ud for det. Altså, den har gået vejen.
Ja, den er meget. Ja. Jeg tror også, vi er ved at være kommet til vej senere, er vi ikke? Jo. Tak for i aften. Ja, tak.